Godt så. Fandt jeg kraftedeme igen. Dengang var den der rimelig store rod, der sidder fast på et træ der. Okay. Mit ben sidder fast. Inde i... For helvede, mand. Det kan godt være, det ikke er Apexens bottom bracket, der er for lav. Men bare mig, der er for dum. Min handske blev revet af. Fedt. Jeg ved ikke, om den der skærm kan blive ved med at holde. Og det kan den ikke. Den er revet af. Vi ser, om den er okay. Så. Den har kørt 16 kilometer. Det bliver en lang god tur hjem, hvis det ikke virker. Alright. Well, det går ikke helt så godt, vel?